Velkommen til TV Vestjylland. Så er vi i gang med frijul, og det er 24 juleafsnit, og I kan vinde rigtig mange præmier. Det eneste, I skal gøre, det er at sende en sms til 1910, og så skal I skrive TVV mellemrum jul. Og tjek lige, at stavekontrollen ikke har slettet det ene V. Det koster normalt mobiltakst, ikke noget ekstra gebyr, og tjenesten den udbydes af TV Vestjylland. Rigtig god fornøjelse. Så har vi noget sundt julestik. Det er mor og datter, der har stået i køkkenet. Hej og velkommen til mit mors køkken. I dag skal vi lave bananpandekager, og jeg har min veninde Sara med. Og nogle gange får Philip de der banankager med i skole, og dem kan jeg rigtig godt lide, så jeg får nogle gange lidt af. Man starter med at tage 6 æg med blender, og så tager man 3 bananer. Og så dem har jeg liggende lige her, og så nu skal vi have en halv skefuld vaniljepåbring, 2 skefuld kanel og en skefuld kardemomme. Så skal det bare blendes. Og så har man blendet det. Så skal man hælde det op på sådan en her plade. Og så skal den ind i ovnen på 150 grader. Og helt en voksen skal gøre det. Nu har den så været ovnen, og så kan man skære den i stykker. Og så kan man få den med i en madpakke, eller bare spise den som guf. Og så er der mere slik. Det er bibliotekerne, det er åndelige slikbutikker, og det er bibliotekarerne på Sorø Bibliotek, som har fundet julebøger, julehæfter og julemusik frem. Jeg vil godt fortælle om legenden om juleroserne fra 1889. Den er en del af den her bog. Historien den foregår i det nordlige Skåne i 1100-tallet og handler om en røverfamilie, der bor, der skal på tiggertogt. De skal på tiggertogt, der kommer forbi det her kloster, der hedder Øved, hvor de kommer ind i den her fantastiske have, klosterhave med en masse urter. Og i den have, der møder røvermor, hun møder Abed Hans, og hun fortæller ham om sin egen have oppe i Gøringeskoven, som forvandler sig julenat til en paradishave. Og Abed Hans, han kontakter så biskoppen i Lund, Absalon, for at få en aftale om, at hvis han kommer og ser den her have og får en rose med hjem derfra, så kan han gøre de her røvere, dem kan han få tilbage som hederlige mennesker. Og han begiver sig så op med sin ledsager julenat op til Gøringeskoven og ser den her enestående have, der folder sig ud. Men midt i det hele, der sker det, at den så bliver gold og kedelig igen. Og det så skyldes jo så, at hans ledsagers mørke sind. Og så spørger jeg mig selv, er der nok julespæk på sådan en legende den dag i dag? Og det vil så sige ja til, fordi den opererer på forskellige niveauer. Det er både sådan eventyr, historie for børn, og for voksne, der er både noget mystik, der er noget bibelhistorie, og den har sådan set det hele, og den er godt fortalt, synes jeg også. Og så lige til sidst, der vil jeg fortælle lidt om Selma Lagerlöf, som også hedder Otilia Louise. Og hun er født i 1858 til 1940 og blev født i Skåne. Og hun var den første kvinde, der fik Nobelprisen, og den fik hun i 1909. Og hun voksede op i Värmland på gården Mårbacker. Og mange af hendes historier, det kredser om det her område i Skåne. Og hun er uddannet folkeskolelærer, men fik mulighed for i 1895 at blive forfatter på fuld tid. Og så vil jeg lige sige til sidst, hvorfor skal du læse Lagerlöf? Og det synes jeg, det er fordi, hun er en mesterlig fortæller, og hun kan også noget med, at hun kan inddrage noget bibelhistorie i fiktionen. Og det synes jeg også er ret enestående.
Og derudover så fortæller hun også noget om, hvordan samfundet var på den tid, og hvordan det er blevet kommet til, hvor vi er i dag. Det er måske lidt ondt, men nu kommer Gitte og viser, hvordan man kan lave nogle øvelser, så man kommer til at tabe slikket igen. Dag nummer 6. Endnu en gulvøvelse. Vi skal arbejde med et diagonalt løft. Du sætter hænderne lige under skuldrene, knæene lige under hoften. Ryggen er helt lige og hovedet forlængelse med rygsøjlen. Så løfter du den ene arm modsat ben op. Tænk på at lave længde på din øvelse. Ikke noget med at svinge arme og ben op, men løft dem og sænk ned. Løft op, sænk ned. Spænd godt op, pust ud, træk vejret ind. Pust ud og træk vejret ind. Nu vil jeg så gerne vise, hvordan det er, at vi laver en frikadelle. Den frikadellen her, den er sådan set tænkt til at være til julefrokost, men den kan jo bruges året rundt. Vi starter allerførst med at røre kødet sejt med salt. Det gør vi i 2-3 minutter. Vi tilsætter de øvrige ting. Hvedemel, æg, revet løg. Til sidst så tilsætter vi mælken lidt efter lidt til en passende konsistens. Nu har vores fars stået og trukket i køleskabet en halv times tid. Så nu smelter vi noget smør på panden og får nogle frikadeller. Man kan bruge lidt vand til at putte på skeen. Man kan også som her bruge lidt smør fra panden. Det kan også stå og gøre det i hånden med at forme den. Nu bruger vi så lige en dyb tallerken i dag. Vi steger vores frikadeller cirka 2 minutter på hver side. Så skruer vi ned for varmen og giver dem 4 minutter mere på hver side. Efter brugning kan man også tage dem og putte på en brædpande og sætte i en varm ovn og stege færdigt der. Vi lægger vores frikadeller over på et fad. Og til julefrokost der er det jo sådan set et eller andet sted bare det. Tilbehør serverer vi aparte. I 15 år har vi lavet dans på scenen, og vi har fået kunstnerne til at give nogle julenummer, og det er dem, I skal høre nu. With every Christmas card I write.
days be merry and bright, and may all your Christmases be Tusind tak skal I have. Randers Big Band med Louise her front her. Tusind tak. Så kommer det, der satte det hele i gang. Det er Pjottens jul. Julen kommer. Ja, den er på vej. Hvordan finder den hen til dig? Pjorten, hjælp dem hvert eneste år. Og det er slut nu. Stuen ligger i sov. Julen nærmer sig. Ja, den gør, ja, den gør, ja, den gør. Er vi så smil julefar, smukke blondiner, de er nu klar. Julen er på vej. Det har du sagt, det har du sagt, det har du sagt. Er vi på rette vej? Hvad synes du selv, hvad synes du selv, hvad synes du selv? Kan alting nu at ændre sig? Julemor og julefar er ved at ansætte nye assistenter op til jul, da de desværre har mistet deres højt elskede kanefører og butler Pjot.
De har besluttet sig for at ansætte de to blondiner, Yrsa og Yvonne. Men det kniber med at blive enige om, hvilken uniform de skal på. Må ikke de bliver enige i dag. Nå ja, svaret fra i går er, fordi hvis de brutter, ødelægger de deres rumdragter. Ja, det blev godt. Jeg også lige meget. Så! Så! Ja, men det er jo fantastiske. Det er de der. Ja. Julebror. Ej, altså med paljetter og alt muligt, var jeg. Ja. Det er jo fantastisk, hvad man kan købe på eBay. Ja, det er det nemlig. Jeg synes faktisk, det er rigtig fint. Jeg synes, det er rigtig fint. Ja. Er de også gode at have på? Også? De er dejlige, de er behagelige. Ja. Eller så skal jeg også have dem her på. Hvad er det? Ja, så og så skal jeg huske. Er den her på strakt? Jo, ja, det bliver godt. Jeg kan mærke det. Ja, jeg må godt komme i gang her. Det er altså... Ja, det bliver godt. Det bliver godt. Så. Nu er I nok pæne, hva'? Ja. I er jo fantastiske, var julesmå rensdyrhopper. Ja, så er det da også lige meget. Ja, så er det vel bare, at vi mangler, at I så skal have nye navne. Ja, nye navne? Ja. Jamen, hvorfor skal vi have nye navne? Jeg har altså altid heddet Yvonne Julefar. Det klarer jeg. Ja, men nu synes I, når I nu bliver ansat her, så synes I, så skal I da have nogle nye navne. Ja, hvad skal vi hedde? Jep, det finder vi ud af her lige om lidt nu. Og det blev Viksen og Blitzen. Ja. Yeah. Godt. Fantastisk. Så er du Viksen, ikke? Okay, så kan du være Blitzen. Ja. Det må vi selv finde ud af, men så mangler vi bare den sidste del. Det er jo så, at nu skal I så bare skrive under på vores kontrakt her. Og den er meget bindende, så. Ja, der står i hvert fald ikke noget, vi ikke kan skrive under på. Nej, lige præcis. Næh, men julefar, hvor skal man skrive under henne? Bare sige det julegris. Det skal jeg selvfølgelig på den stiplige linje, jo. Okay. Ja, det er jo fremragende. Undskyld lige et øjeblik, ikke? Ja. Ja, hallo? Ja. Hvorfor skriver Blitzen og Viksen ondt på et blankt stykke papir? Hvad får Blitzen, eller er det Viksen, at vide i telefonen? Hvad hedder franske flætninger i Frankrig? Følg med i morgen og få svarene. Hver dag trækker vi lod om flotte præmier, og det eneste, I skal gøre, det er at sende en sms til 1910, skrive CV. Ved mellemrum jul, og tjek lige, at stavekontrol ikke har slettet det ene ved.
Det er en tjeneste, som er udbudt af TV Vestjylland, og der er kun normal mobiltakst. De her udsendelser er produceret for meget kort tid siden, men alligevel nogle dage, så vi kan ikke vise dagens vinder. Men vi trækker vinder hver eneste dag, og I kan se alle vinderne på vores hjemmeside. Og det er www.tvvestjylland.dk og æet, det er AE. Og så må I have en rigtig god jul.